Jeg har lige været med at se Poor Things i Movie House, og det var jo en hjerneomvæltende oplevelse, fordi det var et fantasiunivers, som jeg aldrig har været i før, og som jeg ikke selv kunne finde på. Og der skete ting i den film, som er noget, man kan gå rundt og tænke over i lang tid. Så umiddelbart var det en film, jeg aldrig ville gå ind og se. Men efter jeg har set den, så er jeg virkelig, virkelig, virkelig glad for, at jeg så den.